alle sammen, og velkommen til den her video. Der skal jeg ride i skoven på Barki, og jeg glæder mig mega meget. Jeg skal afsted lige om lidt. Og det er kun anden gang, jeg skal ride i skoven på Barki sådan rigtigt. Så jeg glæder mig rigtig meget. Og altså, han stikker nærmest af hver gang, så jeg er lidt nervøs for, han stikker meget af. Jeg glæder mig rigtig meget, og jeg håber, at I vil følge med i den her video. Men det, jeg ikke ved på det her tidspunkt, er, at det bliver en sammensat video over 2 ridetimer i skoven. Hej, Pernier! Barki og Stjerni! Juhu! Stjerni! Barki og Stjerni, kom! Hej! Okay, de står bare og kigger sådan. Hjælp mig! De står også lige og kigger. Ej, jeg kan få dem helt sidste kop. Ej, ja. Hej. Kan du godt bide sådan en stort æble? Det var for stort. Hvad skal jeg? Det var for stort, siger jeg. Hvad havde jeg? Du spiser alligevel jord til dagligdag, så det gør jeg nok ikke noget der på dig. Lækkert. Hold da. Ej, ej, ej. Hjælp mig. Åh nej. Bare kig. It's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See how I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Se lige, hvordan min telefon ser ud. Tøj også, hvis ikke der er ja, det her det vil bare ikke gjort på min telefon. Rigtig lækkert. Der er bare stå i luften. Ja. Bare, kan du godt spise en vådserviet? Ja, ja, det er så skændt. Du kan ikke slikke på den. Lad være. Jeg tror faktisk godt, han kunne, hvis han fik fat i den. Ja, sig det bare. Det ville bare ikke være så godt for hans mave, tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Farvel, Pernille. Det er knap 2 timer. Nå, men altså nu har vi afsluttet dagen. Nej, det kan jeg overhovedet ikke mene. Nu er vi færdige herude ved Barki og Stjerni, og det er gået rigtig godt. Ja, jeg er rigtig glad for... Ja, vi har lidt underligt der. Nå, men jeg synes, det gik rigtig, rigtig, rigtig godt i skoven, og i galop, jeg er meget stolt over det. Nej, Lu. Du hedder sikkert bare min outro totalt. Og, det er ikke en problem. Ja. Wow, du er ond. Har du på video, Nilo?
Han har fået øje på mig. Hej, Buddha. Hej. Hvor er du sød. Kom. Kom mig i. Nå. Så søde. Hej, Snulla. Hej, Stjerni. Hej, Buddha. Hej. Hej, skat. Hej, Stjerni. Hej, Stjerni. Ja, hej. No. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Making home down there is mine, sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars. Video nu. Jeg synes, at det gik rigtig godt den der første gang, vi var i skoven her på de første videoer. Altså, hvor jeg redde med sadel. Det gik rigtig godt, og det var kun anden gang, jeg redde ham der i skoven. Og vi fik galopperet lidt uden og galopperet bag Stjerni. Ja, jeg synes, det gik rigtig fint, og ja, jeg var rigtig stolt af, at jeg fik galopperet selv. Selvom jeg ikke galopperede forbi kameraet, så galopperede jeg stadig selv hen til kameraet. Og anden gang, jeg var i skoven, det var 5 dage efter, hvor jeg var med Cornelia derude en fredag, fordi at det ikke lige passede søndag. Der redde jeg så, der var det meningen, at jeg bare skulle ride på banen med ponypude, men banen var i gang med at blive lavet om. Og det var også virkelig varmt, at der var nogen inde i ridhallen og sådan noget, så vi tænkte bare, at vi gik ud i skoven. Og ja, til min store overraskelse, så var Baki mega sød. Og jeg havde jo ikke regnet med, at jeg tog hjemmefra, at jeg skulle galopere ude i skoven uden sadel og uden næsebånd. Fordi vi kunne ikke finde hans næsebånd, så jeg red bare uden, og det var han også mega sej til. Så jeg kunne bare ride rundt selv i trav og galop og alt muligt, uden at nogen skulle sådan stå og holde de citerede øje med mig. Så det var jeg mega glad for, og jeg glæder mig til næste gang, vi skal i skoven, så jeg kan gøre det igen. Og ja, jeg er bare rigtig stolt af både mig og Barkie. Men jeg håber, I kunne lide at se med i den her video. I må meget gerne smide et like, en abonner og smide en kommentar. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej!